Jeg synes, det er dejligt at gå i 9. klasse, men det er også dejligt, hvis man tager en basis før 9. klasse, for det er en god hjælp for at man starter 9. klasse. Så det er meget hyggeligt her. Fordi til mig, jeg tager lang tid til at beslutte, hvis jeg skal starte til 9. klasse eller nej, fordi jeg synes, at det er meget svært at klare det. Men lige nu, efter 2 måneder, jeg er meget tilfreds her, og min dansk er meget bedre nu. Hej, jeg hedder Anders Pedersen, og jeg er underviser på Vestegnen HF og VUC, og her i Klydebo, der underviser jeg i matematik. Min kollega Stine underviser i dansk og historie på basisholdet. Når jeg starter her, jeg tror, det er meget klædt. Det er måske fordi det er en skole, og vi skal selv hele det og læse, og det er meget, men det er meget hyggeligt, fordi det ikke ligner ligesom skole. Den er ikke skole, den er ligesom vores hjem. Jeg synes, basispakker kan man styre sit sprog, dansk sprog. Så min fokus er lige nu til at snakke og forstå god dansk. For nogle kursister, der starter nede i 9. klasse, der oplever vi, at de lige mangler det sidste sprogligt og skriftligt i dansk. Derfor har vi oprettet den her basispakke, som gør dig klar til 9. klasse. Jeg starter her, fordi det passer mig meget godt, fordi jeg bor også tæt på her i Brøndby. Og det er meget nemt, fordi vi starter på klokken 9, så vi kan aflevere vores barn til børnehave og skole. Og bagefter vi starter her, så vi hygger sig her også. Nogle gange vi starter med en rigtig god aktivitet, ligesom noget motion eller nogle ting her. I basispakken er der også lidt færre timer, som gør det lidt nemmere at gå fra ikke at gå i skole og have en hverdag med skolegang, hvor vi godt ved, at man skal hente børn, aflevere børn. Derfor er det så vigtigt for os, at det er et lokalt tilbud, hvor du stadig har mulighed for at have din hverdag. Der er meget socialt, og vi har også noget fællesspisning, hvor vi spiser sammen. Vi lægger stor vægt på, at du og de andre elever kan lide at komme her. Derfor har vi eget køkken, hvor vi laver mad, og vi hygger socialt sammen i alle de pauser, der er. Vi har mange muligheder. Vi har vejledning fra her, hvilken uddannelse, hvilken arbejde og sådan noget ting. Det er meget vigtigt for os, at jeres familie kan fungere, mens mor tager en uddannelse. Derfor har vi Brøndby Strand-projektet, og de giver råd og vejledning til sociale problemstillinger, og du kan altid tage fat i dem. Vi forstår hinanden, fordi vi har samme problemer, og vi har samme mål til at danse. Vi kan ikke snakke meget god dans, vi er ikke så gode i matematik, men vi hjælper hinanden. Og så er det også vigtigt at sige, at både basispakken og 9. klasse er SU-berettiget, så du får økonomisk støtte for at være her hos os og tage en uddannelse. Jeg opfordrer jer, I skal starte i basispakker og 9. klasse, fordi det er meget godt til dig. Så jeg har mange gode oplevelser her, så I skal starte også. Kom med os. Kom med os. Så vi hygger sammen. Kom herned i Klydebo til os, og lad os vurdere, om du er klar til en 9. klasse, eller om du skal have basispakken. Vi glæder os til at se dig. Hej. Ja, det var det så godt. Velkommen til basispakken!